Ja, for kan se her, det er helt vildt. Kan du prøve at komme og se her, hvor den play hen, ja? Den er helt vildt. Lille lykke. Du kunne sige det til mig. Det var godt, du kunne fortælle mig nogle ting. Ikke? Ja. Jeg ved, om man aldrig har fået noget morgenmad. Er det Kai? Ja. Hvem er det så? Prøv at smile. Skal jeg smile? Kai. Nej. Så er det mig. Ja. Så er det os to. Jeg ved det ikke. Ej, men det skal vi finde ud af. Vil du bare skyde lige med det samme? Vil du give mig det, når du skyder? Skyd! 4-2. Nej, kommer lige her, jeg tager lige den næste her. Nå. Den fører. Kom så! Godt, Julius. Du lader ikke hæppe! Kom ind igen. Alle skal hæppe på Julius. Julius! Ja, din far. Jeg har lavet dine øjne. Så sådan! Så sætter han den på plads. Kan du godt forstå det? Jeg vil egentlig godt lukke mine øjne og sige det til det. Altså, nu er den overtaget jo, ikke? Ligesom dronning. Og løb, Vilma! Løb! Ja. Løb alle sammen. Ej, hvor ser I godt ud. Ja. Er det skjult kamera? Jeg ved godt, du har optaget, men er der et skjult kamera i stedet? Ja. Til nummer 5. Der er ikke noget deroppe af, Palle. Palle, der er ikke noget den vej. Nej, der er!